tænkt på at være, det var sådan et indgangsbillede, og der kom ud af, hvornår kom der noget af det? Det er seriøs video, det er hjemmevideo. Elisabeth, det var den nøgne pige her, med de flotte bryster. Vi har tæt på, han er tæt på. Se, det er den flotte bordbom her, som Jørgen har købt specielt ind til aften. Og han kan ikke stå på de frække damer. Og det er til Jørgen. Ja. Og så kan du få hende i sort. Og så har du den der vi brænder hende af. Vi trækker bare. Og vi gør ikke så meget. Træk i snoren. Træk i snoren. Du skal lige sige, når du gør det, ikke? Jeg skal til halv. Nu trækker jeg. Way! Over til Marianne. Det er sådan, man gør. Bare træk i enden. Men op over. Træk i enden. Op over. Nu skal vi Elisabeth. Ja, nu skal det store synes herovre. Med Jørgens frække bombe her. Sækbomben. Sækbomben er klar. Nu kommer brysterne. Nu kommer brysterne. Så må vi se, hvad kommer der ud af. En fræk Der kommer aftale. en buser. Ja, nu kommer der. Jeg var meget forsigtig. Var det succes, Jørgen? Nej, Det regner noget med bryster. William! Du nåede jo. Det var kondomer. Ja, det er Ja, også det fint. ved jeg ikke noget om. Og hvordan ser jeg ikke Der var 2 kondomer i. Hvem har det andet? Ja, der var det ene. Hvem har det andet? Sådan. Hvor er den anden pistol henne? Hallo, det er med lakridsmag. Hvor er den anden? Hvad er det andet? Må vi se, hvad det andet? Du har det. Hvad er det for en abe, Gitte, vi har gjort? Og så er der også noget Jeg må lige spørge fra Elisabeth, hvad har I andre med? Jeg har kun taget en hundeprop og så nogle balloner med. Der er nogle heksehyld. Jeg har nogle heksehyld. Nej, var det fint, Jørgen. Så er det Flemmings tur. Flemming, hvad har vi på Vi lommen? har et trippelknald. Vi skal have, og så skal vi ramme den. Flemming er klar til at skyde efter Sudes ballon her. Ja, det synes jeg, det kunne være fedt. Højføren. Nej, se de to. Højføren. Jeg ser to jæger parat her. Der er Dan, og så er der Flemming, og de skyder. Way! Hvem ramte den? Hvem var det? Det er ikke til at vide. Din er ikke gået af. Der skal ikke have noget skud. Nej, kan man slet ikke være ude. Flemming, det var for siden. Jeg synes, det værste er, at det bliver optaget på video. Det er rigtig. Du har. Så næste år, så det bare videoen i gang. Nu er der snart nogle andre, der må puste. Jeg har nogle heksehyld. Jamen, det er udenfor. Hvorfor? Er der nogen, der er god til heksehyld? Ja, det er min mor. Nå, Jørgen, der mangler lunde i en af dem. Der mangler en lunde i en af dem. Kan du replacere mig, Jørgen? William er i fuld sving med at sætte krudt afsted ude på vores lille fuglehus. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Han skal nok få fuglene væk, det er helt sikkert. Hvis du med mig, så passer jeg med dig. Dem til bordet særligt. Dan har slået sig helt løs Ja, her. det går ikke. Han har glemt alt om sikkerheden. Han er fuldstændig skydegal Du må her. have tjek på det. Han er Børn her, det. Jamen, det siger jeg. Jeg er jo kaptajn på mit eget skib. No kidding. Ikke? Men altså, det betyder, at slagskæften, den er for langt frem. Ja, der er kun en, der har ansvar. Flemming er gerne have pusse balloner op. Nu skal vi rigtig gerne have skyde her. You damn right. Nej, Værsgo. En til. En bonehår. nej, jeg har ikke noget luft i mine lukker. Hvordan kan det være? Hvad? Du ryger for meget? Hvad siger du? Hvem er du holde op med at ryge cigaretter? De må lukke, hvor længe jeg kunne gøre. Har skiftet det? Likvider ikke på kort afstand. Dan. Den virker ikke nu. Det er sådan, nu er han ny. Opvendt. Så skal jeg... Du skal ikke huske kilderne ud. Nej. Du skal ikke huske kilderne ud. Nej. En gang til, Dan. Det var en misser. Det er ikke min virker ikke. Er det rigtigt? Prøv lige igen. Jeg har prøvet 25. Nå, okay. Så prøv Jørgen. Jørgen, du har chancen nu. Den sidste del af videoen er din, Jørgen. Hvis du skal skyde. Opvendt. Det er... Ej. Kan du?
Nå, men... Jeg er ikke det, jeg har danset. Jeg tror, der er noget. Nej, Der er Johnny Lind, det er nok rigtigt. Tag med en ballon op. Det er det min lomme? jeg rydder skov efter os. Ja, det er godt, det skal blive nok. Ikke søl. Ikke alt det. Må vi lige få en til åbne her? Tænd en af dem. Undskyld, det var ikke muligt. Det var kun Tænd en af dem. Jamen, har du en fest? har en cigar. Skal vi lyse med? Det er det for en cigar. Sådan, nu vil vi... Det er 3 tiltræk her. Okay, vi er klar. Og det er fuglehuset, der bliver brugt som Ej, det var genialt. Vi tager en til, William. Sidste del af filmen her bliver Williams superheksehus her. Genialt. Simpelthen genialt. Han har endnu en tilbage. Og det her, Hvad er det? det er jordbær. Det er et jordbær, ikke? Og det er banan. Og det er banan. Og hvad har du der, Clara? Det er peber. Så er det peber. Det er peber. Det er peber. Og hvad har du, Julie? Har du fået noget? Og det her, det er løg. Det er en tomat. Det er en tomat, ja. Det er løg. Hvor er kniven henne? Har du en kniv, Clara? Er der en kniv? Er der en kniv? Den ligger bagved dig, ja. Der var den. Må jeg se, Clara, hvad gør man så? Det er hvordan det er jordbær. Det er mætter. Og hvad gør man med? Kan man skære den i stykker? Jeg kigger på den her. Ja. Kigger over den her. Hvad er det for en, Clara? Det er jordbær, den her. Er det- Og det er vandmelon. Vandmelon. Hovsa. Jeg laver maden, så skal du dem over, okay? Og alle de der sammen skal over. De skal herover. De skal der. Alle de der skal der. Clara, har du på? Er det nogle flotte sutter? Hvad, Clara? Se, jeg skal den over. Det var flot. Det var sødt af Julie. Du må få alle sutterne. Hvad, Clara? Smager den godt? Nej. Ikke så godt. Det er godt, Julie. Du passer på hende, ikke? Så det ikke bliver forskrækket. Der var engang en ung prins, som boede i et vidunderligt slot i et meget fjernt land. Og skønt han havde al vinteraften, kom en gammel tiggerkone op til slottet. Hun bad om ly for den bitre kulde, og tilbød prinsen en enkelt rose i bytte herfor. Men hendes pjaltede udseende fik prinsen til at væmmes. Han afslog hendes gave og viste den gamle kone bort. Tiggerkonen advarede prinsen mod at dømme efter det ydre, for den sande skønhed findes ofte i det indre. Men prinsen viste hende atter bort, og der forvandlede tiggerkonen sig til en smuk troldkvinde. Prinsen faldt på knæ og bad om forladelse, men det var for sent, for hun havde set, at hans hjerte var koldt. Og som straf herfor forvandlede hun ham til et hæsligt udyr, og forheksede hans slot og alle de tjenestefolk, som boede der. Forfærdet over sin hæslighed, gemte udyret sig. Den rose, som tiggerkonen havde tilbudt ham, var i virkeligheden en fortryllet rose, som ville blomstre til hans 21. år. Hvis han kunne lære at elske en anden og få sin kærlighed gengældt, inden rosens sidste blad faldt af, ville fortryllelsen blive hævet. Hvis ikke, ville han være dømt til at forblive et udyr for evigt. Som årene gik, blev han mere og mere fortvivlet og mistede alt håb. For hvem kunne nogensinde lære at elske?